Vi er på Ung i Midten. Jeg hedder Birgitte. Og jeg hedder Mulle. Ung i Midten, det er jo en ung fortløber for Midtfynsfestivalen, som kører fredag og lørdag. Ung i Midten, det er så torsdag, hvor vi inviterer alle de unge i Faaborg Midtfyn Kommune til at komme og have sådan en festivalskoledag med demokrati som omdrejningspunkt. Og det fede ved at have 1000 unge og snakke om demokrati, det er, at vi gerne vil vise dem, at det faktisk er fællesskab, der driver demokrati. Og det viser vi dem gennem 11 forskellige workshops her rundt på pladsen, hvor alle kulturinstitutionerne i vores kommune kommer og udbyder fede aktiviteter, som de kan vælge hjemme på skolerne. Det er stort, at vi får lov til at sætte aftryk på den her festival. Når vi kigger os omkring, så er der bare så mange steder, hvor de unge de ligesom sætter deres aftryk, som de voksne så skal møde, når de kommer på festival i morgen. Det er både ungdomsskolen, der har ladet de unge have en stemme i forhold til at male. Det er graffiti-kunstneren, der har lavet dem lave udtryk på 12 døre heroppe. Det er Tingcentralen fra Årslev, som har lavet mødested på toiletter. Så der er rigtig mange aktiviteter her, som bliver hængende, når vi er gået. De unge får lov til at møde hinanden på en måde, hvor de samtidig skaber noget sammen. Og så kan man sige, at fællesskab, det er mange ting. Det er også det, der sker hernede i baggrunden. Lige nu er det 3.G fra Midtfyns Gymnasium, der er på. Og bare det, at der står 800 mennesker og klapper af dem, det giver sådan en helt særlig følelse. Både at være publikum, men også at være dem, der står med et musiknummer, der gerne vil spille for andre. Så er Ung i Midten jo også blevet en platform, hvor faktisk aktører, der har gang i de unge på en eller anden måde, og rigtig gerne vil møde de unge, de kommer her og møder dem, fordi de er samlet. Og det er jo lige præcis de unge, man skal spørge om sådan noget, fordi det er dem, der skal gøre det og være en del af det og få det til at ske. Så succeskriteriet, når de går hjem herfra nu her om lidt, det skulle gerne være, at de har noget at snakke med nogen, de aldrig har mødt før. Hvis de er lidt mere modige til at møde mennesker, når de går herfra, så har vi faktisk nået målet. Og så har det været en pissefed dag.